Goddag og velkommen. Om lidt får vi at vide, hvad vi skal have om i dag. Tak, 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 tak. Så, i dag skal vi have blæksprutter. Men der står ikke mere, så jeg må hellere ud og interviewe en ekspert. Afsted! Goddag, tak fordi I måtte komme. Goddag, det var blæksprutter, du ville høre om. Selvfølgelig. Ja, ja. Det første, jeg faktisk gerne vil vide, er, hvor mange arter er der? Der er 800 arter, men de er blevet fordelt i 5 grupper. 5 grupper? Og den første af de 5 grupper hedder Nautilus. Den anden af de 5 grupper hedder en sepia. Den tredje af de 5 grupper hedder en tiarmet. Og den fjerde af de 5 grupper hedder en vampyrblæksprutte fra havet. Og den femte hedder en ottearmet. Okay, jeg tror, jeg gerne vil høre om 8-armet. Okay. De 8-armet blæksprutter spytter gift. Gør du også det? Nej, hvad var du så? Okay, ja. Og så på den tid, der kommer en rådyr. Og så, så siger den, hej ja, piku. Og så siger den, hej ja, vi. Okay, nu er det rådyr eller? De blæksprutter siger, hej ja, vi. Okay. Så, er der ellers noget interessant om blæksprutter? En masse. Men det fortæller om senere. Nej, jeg fortæller den. Den er meget blød, så derfor kan den masse gennem små huller. Men der er et sted på kroppen, hvor den ikke er blød, og det er næbet. For næbet, det er sådan ved benene her. Okay, så hvis det er benene, så er næbet der. Ja, derinde. Og det er munden? Ja. Okay. Så er det alt, der er om 8 arme? Nej. Den kan skifte sin farve, og den kan også skifte form, sådan, så den kan forklæde sig som sten og fange byttedyr, eller kan forklæde sig for rovdyr. Nå, sådan så den gemmer sig. Ja. Ligesom at have kamuflagestøj på. Og lige pludselig, så kommer der en hval. Og hvalen vil gerne spise blæksprutten. Så blæksprutten har det trick, at den kan smide en af sine arme, ligesom 4 ben og smide sin hale. Så det gør den, og så kan den flygte. Så er der også nogle af de 8 armede laver en skal, fordi at det er beskyttelse. Okay. Hvor gammel kan den blive? Den kan blive 6 måneder for normalt, men nogle gange kan den blive 5 år. Okay. Det er nemt at slå ned. Mærkeligt. Den er også meget stærk. Blæksprutten, og det er fordi, at man har fundet ud af, hvordan har fundet ud af, det har man sådan givet. Her er blæksprutten. Her er en vækstang. Løft den. Nej. Nej, det er det ikke så. Det er fordi, at der var engang det her akvarium, hvor der var den her blæksprutte. Så den gik ud simpelthen af sit bur med det 33 kilo tunge låg. Den løftede den så og gik over i det andres fiskeakvarium og spiste dem. Og dyrepasserne undrede sig over, hvorfor de var sat. For blæksprutten huskede at gå tilbage igen. Var det sådan noget? Ja, men så fandt så det selvfølgelig det. Ja, læste blæksprutten kom. Nå, du nævnte et eller andet. Det var det, jeg skulle til at sige før. Det var en vampyrhelvedes blæksprutte. Vampyrblæksprutten fra helvede. Nå, okay. Den er helt alene, så den har ikke sammen med nogen andre, og derfor bliver den ikke sådan, så jeg ser, det er bare så stille på den. Nå, det er det. Okay, undskyld. Den er nemlig en flot dyr. Okay. Den kan lyse der, hvor den har lysceller. Lysceller? Ja, lysceller, så det er sådan, du ved, du har celler i din krop, og, der, og i stedet for celler, har den lysceller. Nå, og den kan den sådan flytte på rundt på, så jeg kan sige, se her, jeg har en lysstribe nede i min arme, ja. Okay. Den er kun 28 cm lang. Og hvor langt er det? Det er til. Så det er... Er det det der stykke? Ja, det er det. Hvad så, hvis jeg er et stort, vel? Næh. Og sidste gang kan jeg holde den og sådan lige her. Nå, undskyld. Den kan brænde vangen ud, så den bliver sådan lidt usynlig, fordi den er sort på den anden side. Den er en dybthavsfisk. Den har kroge indvendt, og dem folder den så ud, når den vender vangen ud.
Nå. Den har meget store lysende øjne, og dem kan man så skjule ved at folde den derovre. Nå, så sådan, så den ikke bliver opdaget. Så den ser jo ikke særlig godt, for den er nede på dybt vand, og derfor er den mørkt. Og derfor har den de her følsomme tråde, så den kan føle, hvis du nu var en fisk. Så kunne den bare lige stikke sine fingre ud, og så kunne den føle dig. Og så kunne den, hvis du var nu en fisk, så kunne den svømme hen og fange dig og spise dig. Okay! Har den noget blæk? Nej, det har den faktisk ikke. Men den har til gengæld sådan noget slim. Og det lyser. Det er sådan blot, der lyser. Og så er det et rovdyr, der tror, at det er blæksprutten. Og på den tid, så lyser den 10 minutter. Og så kan blæksprutten sige, hejja, wee! Og så svømme væk. Okay. du sagde, den levede på på havbunden? Ja. Dybt på havet? Ja. Ja, okay. Hvor langt nede? 1 kilometer. Okay. Det er ret meget, ikke? Ja. Og så har den for store øjne, eller store øjne i forhold til kroppen. Okay. Altså for store sådan i forhold til, hvis jeg var den menneske, havde dens øje. Sådan her. Okay, og så de lyser? Ja, sådan ja. Okay. Hvor stor er verdens største blæksprut? Kolos blæksprut, den er 18 meter lang. 18 meter? Ja, den er langt. Okay. Så er det alt, hvad du ved om den? Nej, nej. For den er, jeg ved, at det er en termoblæksprutte, og det er sjældent, man ser den. Den er faktisk kun set 8 gange. Okay. Man har kun set den én gang i levende, og det var i 2007, hvor den var 10 meter lang og vejede 500 kilo. Det er ret meget. Ja, ikke? Hvad er der? Kaskelotvaler kæmper mod den, og det er fordi, at kaskelotvalen gerne vil spise den. Og det vil den selvfølgelig kæse, og den siger, hejja, bum, og kæmper mod kaskelotvalen. Så er der, at den har øjne på størrelse med fodbolde. Ligesom den her. Så hvis den skulle være vores øjne, så kunne du lige så godt have et hoved formet som et øje. Ja, ikke? Ja. Og det er sådan det, jeg ved om kronosplitsfrutter. Okay, men nu tilbage. Jeg vil gerne høre om, hvordan de får børn. Ja. Sådan de får børn, det er, at hunden finder sådan en han, og så er det, at de parer sig. Og så er det, at han får en meget lang arm, der er længere end ham selv. Og han dør efter parringen. Men den tager han så og bruger til selvopfødning. Okay. Mm. Og så skyder han ligesom det der blæk ind, eller? Sæden. Sæden, okay. Og så føder, så ligger hun bare nogle æg. Okay. De 10 arme, de kan lægge rigtig mange æg. Det svarer sådan til cirka 30 millioner. 30 millioner? Ja. Men nautilusblæksprutterne, de ligger kun 12 æg, men kan lægge æg mange gange i forhold til termet, der dør lige efter de har lagt æggene. Okay. Og så vil jeg anerkendes være nautilus. Altså mig. Men hvad så med de 8 arme? De 8 arme, når de føder æggene, så ligger de med en hule og passer på dem. Og så hun går også til den, der hænger mig op i snore. De der små æg. Ja. Ja, ret spørgsmål. Og når de så er klækket, så dør hun. Ja. Nautilus blæksprutten, de ligger faktisk det største æg. For de er 4 cm lange. Det er nok sådan her. Eller nej, vi har lige den præcis her. De er godt nok små. Ja, men de er faktisk større, for de plejer nok kun at kunne være nogle få millimeter tykke. Så det kan tage faktisk få uger eller år for dem at klikke. Okay. Spøjst, ikke? Findes der farlige blæksprutter? Ja, der findes faktisk kun 4, og de er alle sammen giftige. Den blåringede blæksprutte, den ligger i Australien, og alle de andre ved jeg faktisk ikke, hvor den ligger. Men den, og så er der selvfølgelig vampyrblæksprutten fra helvede. Angriber de mennesker? Måske. Præcist. Ja, så er der flammesepia og humboldtblæksprutter. De er sådan giftige. Giftige? Har de sådan gift? Ja, så er de giftige på huden. Okay. Så, det var så lidt.
Hvad? Det var så lidt, jeg fortalte dig, hvad jeg kunne. Nå, okay, ja. Kender du nogen, som der måske... Ja. Ja. Åh, tak, adressen. Så, jeg går over og besøger hende. Ja. Ha' en god dag.